Et ledelsesrum udtrykker en leders muligheder og begrænsninger for at udøve ledelse. Ledelsesrummet er dermed det albuerum, lederen har for at udøve et ledelsesmæssigt skøn og handle ud fra. Det ledelsesmæssige handlerum, så at sige. En leder med et stort ledelsesrum har for eksempel store muligheder for at tilpasse centralt fastsatte tiltag lokalt og for at træffe beslutninger inden for eget ansvarsområde. Men hvordan oplever de danske offentlige ledere så deres eget ledelsesrum? Her viser Ledelseskommissionens undersøgelse, at der er store forskelle på tværs af fagområder. For eksempel angiver 41% af lederne i forsvaret og politiet, at de har et lille ledelsesrum, mens det kun gælder for 21% af lederne inden for arbejdsmarkedet og socialområdet. Undersøgelsen viser også, at der er store forskelle i det oplevede ledelsesrum på tværs af ledelsesniveauer. Således oplever 35% af personalelederne, at de har et lille ledelsesmæssigt handlerum, mens det kun gælder for 26% af ledere, som er ledere af andre ledere, og 4% af toplederne. Men hvad er det så, der påvirker offentlige personaleleders ledelsesrum? Det gør f.eks. politisk og organisatorisk styring, overenskomster, lovgivning, økonomiske rammer og en række andre forhold, der enten kan fremme eller hæmme offentlige lederes oplevelse af at have et ledelsesrum. I forhold til styring viser en af vores undersøgelser fra skoleområdet for eksempel, at centralt fastsatte mål kun bidrager til bedre resultater, hvis personaleledere også får ledelsesrum til at arbejde hen imod de centralt fastsatte mål på den måde, som giver bedst mening lokalt. Med andre ord er den første læring, at fastsættelsen af mål gerne må ske centralt, men at der skal gives ledelsesrum til lokale ledere i forbindelse med opfyldelsen af mål. En anden af vores undersøgelser fra skoleområdet viser, at når skoleledere har store frihedsgrader i forbindelse med ansættelsesmæssige beslutninger, eksempelvis at de selv har fuld bestemmelse over, om de vil ansætte en lærer eller en pædagog, så opsøger de også i højere grad information, i dette tilfælde om elevernes trivsel, der kan være med til at oplyse beslutningen om, hvilken person de bør ansætte. Undersøgelsen viser altså, at jo større ledelsesrum ledere har, desto mere er de villige til at investere tid og energi i at opsøge information, der kan understøtte deres beslutning. Med andre ord er den anden læring fra forskningen, at hvis man fra øvre ledelseslag ønsker at bringe lokal kendskab og ekspertise i spil, så bør decentrale ledere også have mandat til at træffe beslutningerne inden for eget ansvarsområde. Lidt populært sagt skal ledere altså være ledere og ikke blot være administratorer, der udfører beslutninger, de ikke har indflydelse på. Endelig knytter en sidste af vores undersøgelser an til en diskussion, der har fyldt i debatten om offentlig ledelse og styring de sidste mange år. Nemlig afvejningen mellem, at politikerne skal have rum til at sætte en politisk retning, men at topledere samtidig også skal have ledelsesrum til at kunne forfølge den politiske retning. Det er vigtigt at pointere, at dansk forskning overordnet peger på, at samspillet mellem politikere og administrative topledere er yderst velfungerende, og det finder vi også i vores egne undersøgelser. Det skal det gerne blive ved med at være. En tredje læring er derfor, at en løbende afklaring af ledelsesrummet er vigtig at prioritere, da det også er med til at sikre en klar rollefordeling mellem politikere og topembedsmænd i forhold til, hvem der gør hvad.